Slå om eller omslag, det er nok verdens nemmeste maske. Den bruges til at lave en udtagning med, og den danner et fint hul, for eksempel i et hulmønster som her. Nu viser jeg dig lige. Fører pinden bag om garnet, og fører pinden frem. Og den her maske skal bare blive på pinden, den skal være en strikkes eller noget, og så strikker man bare videre i sit mønster. Sådan der. Næste gang man strikker hen over den, så strikker man det, som ens mønster viser. Det vil ofte være ret. Jeg vil lige prøve at vise dig. Nogle gange så skal man bruge en omvendt omslag, så vil man i stedet for gå bagover, så må man gå foran garnet og sådan der. Og forskellen er så, at trådenden ligger så foran her, og det bruger man i nogle situationer, hvis det står i din opskrift.